Hvad har det med os at gøre som troende? Og hvad har det med troen på Gud at gøre, at vi skal gøre gode gerninger? Og for at afklare det lige her i starten, det handler ikke om at gøre gode gerninger for at gøre sig fortjent hos Gud, fordi det siger Bibelen også helt klart, det kan vi ikke. Vi kan ikke gøre os fortjent af Guds kærlighed eller hans nåde. Så når vi taler om gode gerninger i dag, det kunne måske være en helt anden prædiken, hvor vi snakker om, hvorfor kan vores gode gerninger ikke gøre indtryk på Gud på den måde, at vi fortjener os noget. Det kan vi ikke. Men det skal vi ikke komme ind på i dag. Hvorfor skal Gud blandes ind i alt det her, når vi ikke kan gøre os fortjent hos Gud? Er det ikke bare sådan, at vi skal lytte til nogle gode motivationstaler, vi ser sådan nogle små videoer og læser nogle gode bøger, og så er vi alle sammen i gang med at gøre nogle gode gerninger i vores dagligdag? Men I ved jo godt, at sådan hænger det ikke helt sammen, ikke? Jeg tror, at det er meget, meget vigtigt, at vi kigger lidt på det emne fra Guds vinkel. Fordi spørgsmålet er jo også, spiller vores holdning til det her ikke bare en rolle? Er det vigtigt, med hvilken motivation vi giver? Spiller det en rolle? For eksempel, hvis jeg giver en 50 kroner til en hjemløs for at hjælpe ham, men mine motiver de er overhovedet ikke i orden. Jeg gør det bare, fordi jeg er irriteret over ham. Det vil jo stadigvæk være til gavn for den hjemløse, ikke? Han bliver da glad. Det er lige meget, hvilken motivation jeg har. Han er glad, at han har fået 50 kroner. Men mig selv, jeg får måske ikke så meget ud af det, hvis min motivation og min holdning er i orden. Men lad os kigge på alt det her. Jeg har valgt en tekst fra Efeserne kapitel 5, som vi lige skal læse sammen, og så går vi i gang. Der siger Paulus sådan her, derfor må I nøje overveje, hvad det er, I gør. Opfør jer ikke som de uvise, men lev klogt og besindigt. Udnyt enhver chance for at gøre det gode, for I lever i en ond verden. Vær derfor ikke tankeløse, men prøv at forstå, hvad der er til enhver tid Herrens vilje. Drik jer ikke fulde, for det får jeg bare til skej ud. Nej, lad jer fylde med Helligåndens kraft. Apropos at være fyldt med Helligånden og noget med gode gerninger. Det er faktisk koblet sammen i det her, i den her tekst. Lad mig starte med den her sætning. Tænk dig godt om, hvad du gør. Tænk dig om, hvordan du lever i hverdagen. Og Paulus starter med, at det er derfor, du skal tænke dig godt om. Og når Paulus siger noget med derfor, så er det altid godt at lige grave lidt i, hvorfor er det derfor? Hvad står der egentlig inden han argumenterer sådan her? Han bruger så meget tid i kapitel 1, 2, 3, 4, for at fortælle os, at Gud han elsker den her verden, han har en stor plan med den her verden, og at Jesus er plan A, og han vil gøre noget for os, men for den her verden gennem Jesus, hans død på korset, hans opstandelse, og at Guds plan, han folder det hele sådan ud, og du kan se, wow, Jesus er i centrum, og han er stor, og Gud elsker os. Og så siger han i starten af kapitel 5, hvor han starter hele den her argumentationsrække, da I nu er elskede børn af Gud, så lad ham være jeres forbillede i alting. Elsk hinanden, ligesom Kristus elskede os. Så han siger faktisk, Gud er vores far, vi er blevet Guds børn, som han har argumenteret for i de første 4 kapitler. Og så siger han, lad ham være jeres forbillede. At I elsker og gør gode gerninger, ligesom jeres far i himlen. Derfor skal vi tænke os om, hvordan vi lever i hverdagen. Tænk dig om. Rigtig mange af os lever meget tankeløse, ikke? Fordi vi kommer ind i det der rotteræs, og vi kører rundt, og vi tænker ikke længere over, hvad vi gør, og hvordan tingene egentlig påvirker os i vores hverdag, sådan at vi ikke er meget bevidste om, hvordan vi lever i vores hverdag. Det sker jo for os alle sammen hele tiden. Og Paulus han laver sådan en skæring og siger, hør nu her. Ligesom mennesker ser Gud, når de ser Jesus, så skal mennesker se Gud og se Jesus, når de ser dig. Det er det derfor, du er fyldt med et formål i din hverdag. Vi er sendt i den her verden for at afspejle ham, give videre det, hvad han har givet til os, og se faktisk livet fra Guds perspektiv. Det er ham, der er i centrum. Og hvis vi lever med Jesus i centrum, så har vi en helt anden perspektiv på tingene, end hvis du ikke har Jesus i centrum. Også når vi gør gode gerninger.
Her i kirken har vi snakket om, at Gud han sender os ud, og vi holdt faktisk en hel serie om, at Gud sender os ud i denne verden, og vi brugte jo overskriften, gå ud i al verden, ligesom Jesus siger. Og så delte vi det faktisk op i mindre enheder og sagde, at du og jeg, vi kan ikke nå hele verden. Den byrde vil jeg gerne tage fra din skulder. Og jeg tror også, at Gud tager den byrde fra vores skulder. Vi kan ikke nå hele verden. Men Gud sender os ud i vores verden, i din verden. Og der er nogen, der har gjort et stykke arbejde for os. Det har vi snakket om her i kirken, men jeg har lyst til at lige gentage dem. Prøv lige at se her. Du er sendt ud i din verden med gode gerninger. Og der er nogle folk, der har delt sig op, at vores samfund er faktisk delt op i de her områder. Der er noget business, der er noget økonomi og erhverv, der er noget media og kommunikation, der er noget politik, der er uddannelse og videnskab, der er kunst, sport, underholdning, spiritualitet og religion, og der er familie og sundhed. De her syv områder, de definerer egentlig vores samfund. Det er hvert eneste samfund, som er velfungerende, har de her områder, og det befrugter hinanden, og det gør, at vi synes, det er sjovt at leve i det her samfund. Men vores samfund er også præget af alle mulige filosofier, af alle mulige idéer, af alle mulige former for politik. Og så siger Gud, jeg sender dig ud i din verden, der hvor du er. Hvis du er sygeplejerske, så sender Gud dig ud i din verden. Der, hvor du arbejder som sygeplejerske. Hvis du er læge, så sender Gud dig ud der. Hvis du er automekaniker, eller ingeniør, eller hvad du nu er. Gud, han sender dig ud i din verden. Og ikke kun i de forskellige verdener, men prøv de mange områder, hvor du er involveret. Din nærmeste familie. Det kan være, at du er alene, du er single, men du har stadigvæk nogle forældre, forhåbentlig, og du har nogle søskende, du har nogen, som du kalder din familie. Dit arbejde, dit studie, dine naboer, din by, din forening. Der, hvor du engagerer sig i dine venner og det kirkelige fællesskab. Så vi har alle sammen nogle cirkler, vi bevæger os i. Og så nogle gange har jeg hørt nogle kristne sige, jamen bare Gud, han sender mig ud som missionær et eller andet sted hen langt væk. Det kan være, at Gud, han sender dig som missionær til et andet land. Det er helt fint. Men jeg tror, som en udgangspunkt, sender Gud os ud i den verden, du lever i. Din verden. Dit arbejde, din familie, dine naboer. Og alene det giver dig en cirkel af mange mennesker, du har berøringsflade med. Prøv at tænke over, hvor mange mennesker, du kommer i berøring med i løbet af sådan en uge. Og hvor mange mennesker, du egentlig har indflydelse på. Så der så siger Paulus, tænk dig om, hvordan du lever i hverdagen. Du er sendt ud i den her verden for at gøre gode gerninger. Og Jesus siger, at hans rige, Guds rige, er ligesom en surdej, som gennemsyrer hele dejen, og så hele dejen bliver påvirket af den her surdej, indtil hele dejen er gennemsyret og har oplevet den her påvirkning. Det er Guds idé bagved det. Han siger, hey, du er sat til at være lys gennem dine gerninger i den verden, du lever i. Han siger faktisk, at vi skal lade vores lys skinne, så de ser vores gode gerninger. Normalt siger Jesus, at vi ikke skal gøre så meget ud af vores gode gerninger, men han siger, hey, gør nogle gode gerninger, at de ser det. Du behøver ikke ligefrem prale med dem. Det siger han et andet sted. Lad være med at prale med dem. Men gør nogle gode gerninger. Og det er virkelig sådan nogle små ting, vi lige har set. Vær god ved andre. For at de priser jeres far i himlen. Igen, der har du den her samme idé om, at du afspejler din far i himlen ved gode gerninger. Så tænk dig godt om, hvordan du lever i hverdagen, siger Paulus. Og overvej det nøje, siger han. Din holdning er afgørende. Og her kommer vi så til vores rolle som troende. Alle mennesker kan gøre nogle gode gerninger. Men din holdning gør faktisk en forskel. Jesus siger et andet sted i det nye testamente, at han bruger sådan et helt eksempel, hvor folk siger, jamen, sig mig en gang, hvorfor mener du, at vi ikke har været gode
mod vores næste. Og der siger Jesus sådan en opsummering. Alt, hvad har I gjort mod den mindste, der har I gjort mod mig. Sådan som du behandler andre mennesker, og som jeg behandler andre mennesker, især dem her, du møder i det daglige, sådan behandler du Jesus. Det er ret, ret stærke ord, ikke? Sådan som du behandler din næste, behandler du Jesus. Det siger Jesus. Og det vil sige, jeg skal måske ikke sætte så meget fokus, hvad kan jeg gøre godt for de andre. Jeg skal egentlig sætte fokus på, hvad er egentlig min holdning over for andre mennesker. Hvad er min holdning over for de mennesker, jeg møder i min familie? Hvordan ser jeg de andre? Hvordan ser Gud dem? Jesus siger sådan her. Pas på jeres motiver, så I ikke gør gode gerninger for, at andre skal lægge mærke til jer. I mister jeres belønning. Jeg siger lige det modsatte, hvad jeg lige har sagt. Lad være med at sige til de andre, og lad være med at vise dem, så at I gør det for at få noget tilbage fra de andre. Gør det af en helt anden motivation. Gør det, fordi I elsker mig, og I ser mig i de andre. Og det er sådan noget, en proces, man skal arbejde med hele sit liv. Det er, jeg tror, det stopper aldrig. Hvis du har læst 1. Korinther 13, hvor Paulus taler om, om kærlighed, så siger han en masse ting og ramser en hel liste op og siger, hvis jeg for eksempel lader mit leme brænde og give alt, hvad jeg ejer til de fattige, men jeg ikke har kærlighed, så gavner det mig intet. Interessant, ikke? Hvis jeg giver alt til de fattige, så er det stadigvæk godt for de fattige. Og de glæder sig over, at de har fået noget. Det var jeg har givet dem. Det er jo, der var ingen spørgsmål ved det. Men Paulus siger, at det gavner dig intet, hvis du giver det uden kærlighed. Så vores holdning er virkelig afgørende for Gud. Og her siger Jesus, at hvis du gør det for at få accept fra de andre, og gør noget for de andre, bare fordi at du vil gerne have deres ros, så mister du din løn. Der er løn i himlen for dig, hvis du gør noget godt. Men lønnen kommer fra Jesus, fra din far i himlen, ikke fra hvad andre gør for dig. Og det gør jo lige pludselig, at det, hvad du gør for andre, der bliver du fri af, hvordan andre opfører sig. Fordi i den her verden, der er det jo ret meget sådan, at vi gør noget, når vi også får noget tilbage, ikke? Og rigtig mange ting, vi gør også nogle gode ting, det gør vi, fordi vi forventer, at enten folk kan lide os bedre, eller vi får noget tilbage. Noget for noget, har I hørt det? Jeg gør noget. You scratch me, I scratch you. Sådan hele tiden lidt. Vi deler lidt. Og frem og tilbage. Men Jesus siger, hey, det er okay. Det gør gavn, men det gavner ikke dig. Hvis du vil have noget løn i himlen, så skal din motivation komme et helt andet sted fra. Jeg er i gang med at læse en bog om Grundtvig. Og hans teologi, og hvordan han er. Det hedder faktisk Grundtvigs kristendom. Og der var en meget, meget interessant passage, hvor den Grundtvig allerede dengang så på, at Gud vil forene himlen og jorden. Og hvordan vores hverdag og Guds nærvær i hverdagen fylder ret meget. Så han har sat meget fokus på det, du skal have lov til at være menneske og leve i din hverdag, men have Guds nærvær med. Og i den der afsnit, så er der en, der siger, at man kunne egentlig betegne Grundtvig som en teocentrisk humanist. Jeg skal lige her igen, ikke? En teocentrisk humanist. En, der er gudcentreret humanist. Og det tænker jeg, wow, det kan jeg godt lide. Det er en kanonbetegnelse. En humanist, som er teocentrisk, med Gud i centrum. Tænk, hvis vi alle sammen var levende sådan hver eneste dag, hvor vi er teocentrisk, rettet mod Gud, med Jesus i centrum, og så er vi humanister. Gør godt for de mennesker omkring os. Det er egentlig det der kernen i det nye testamente. At når Jesus siger, ligesom I behandler de andre, sådan behandler I mig. Men fokus og centrum er Jesus. Det er udgangspunkt, og det er vigtigt med det rette fundament. Hvad tænker vi? Hvordan ser vi mennesker? Jesus siger så meget, at vi har fået så mange gaver og så mange talenter, og vi skal bruge dem. For det første vil jeg så sige, når du virkelig vil leve teocentrisk, som Grundtvig måske selv vil have sagt det,
så er det vigtigt, at du er bevidst om, at Gud har placeret dig her. Hvis vi lige tager næste slide. Ej, undskyld. Det har jeg glemt. I den her uge, når vi nu så, når jeg snakker om gode gerninger, i den uge har vi fået en rapport ind, som nogen her fra kirken har lavet. Blandt andet Johnny og Peter Boye, de er med i en organisation, der hedder Neighbor. De har de sidste år undersøgt alt kirkeligt arbejde, eller den største del af kirkeligt arbejde, her i Aarhus, og har prøvet at lave en beregning for, hvor mange timer er der blevet brugt af frivillig arbejde, hvor meget socialt arbejde er der blevet gjort, ud fra de spørgsmål, de har sendt ud. Jeg mener, der var 18 organisationer med. Prøv lige at kigge her. Den næste slide der. Den her rapport, den er kommet ud. Tro gør en forskel. Verden er værdien af frivillig indsats i trosbaserede organisationer. Der er 6.232 modtagere, unikke modtagere, der har fået hjælp sidste år. Og det er kun dem, der blev adspurgt. Og så er der 53.918 antal interaktioner med modtagere i de sidste år. Og det har en værdi i øre og kroner, hvis vi kigger lige den næste, på 24 millioner. Det er alligevel en del penge, ikke? Ja, det må jeg sige. Det er en samlet værdi af den sociale indsats til Aarhus, i Aarhus. Bare på et år. I kroner, udregnet i timer. Arbejdstimer og arbejdsløn, hvis du skulle betale alt de frivillige arbejde, som kun går ud fra kirken. Der er ikke engang regnet med, hvad du gør for din nabo, fordi du elsker Jesus. Der er ikke engang regnet med, hvad du gør for dine arbejdskolleger, fordi du elsker Jesus. Det er kun, hvad der gik ud fra kirken. Det tænker vi ikke så meget over. Men det gør faktisk en forskel, at der er nogen, der giver noget. Der er nogen, der har givet 24 millioner i arbejdstimer eller indsats. Tag lige næste slide. Ja. For at du virkelig ser dig selv som sandt af Gud, er det meget, meget vigtigt, at du accepterer og er meget bevidst om, at Gud har placeret dig her. Jeg tror, det er en af vores største udfordringer som kristne, at vi ofte tænker, og det er også lige meget. Og det har jo ingen betydning, at jeg er med i den familie, eller på den arbejdsplads, eller på den studieplads. Og det gør så, at vi ikke regner det for noget. Ofte tænker vi bare, nå, jamen, de små gerninger, jeg gør i hverdagen, det har der ingen betydning. Men Bibelen siger, at du er sendt af Gud lige præcis i dit område. Gud vil have dig der. Og det er vigtigt, at du ser dig selv sådan, at det er Gud, der har sat mig her. Og derfor skal jeg tænke mig om, hvordan jeg lever i dag i den verden, jeg lever. Hvis du hele tiden venter på, at der kommer en god dag, hvor jeg skal gøre nogle gode gerninger, eller en dag, der bliver sendt ud, eller en dag, der bliver leder for det her, eller en dag, der kommer noget. Du kan starte i dag. Jeg garanterer dig, hvis du tænker dig om, så finder du på noget, hvor du kan gøre noget godt i dag. Og det kan være, at det ikke er en stor gerning, men bare tre lille ting, eller en lille ting, hvis du overhovedet ikke er vant til at gøre noget godt. Bare en ting. Du kan hold døren åben for en, der kommer før, lige efter dig. Ikke? Det, du har mulighed for at starte. Du kan gøre det alle steder. Eller købe en kop kaffe til en. Tænker jeg, hvad nytter det? Jamen, jeg tror, der er en, der bliver helt glad. Tænk, hvis vi alle sammen tænkte os om at gøre det, hvad vi kan for at gøre gode gerninger. Så det vigtigste er, at du virkelig ser det og siger ja. Jamen, det er så rigtigt. Gud har sat mig her. Jeg vil gerne leve gudcentreret i min hverdag i dag, søndag, den 19. november. Der vil jeg tænke mig om, hvordan jeg kan gøre gode gerninger. Fordi Gud har placeret mig her. Det er min far, som elsker mig. Det er min far, der har taget mig, som jeg er. Det er min far, der hele tiden giver og gør godt mod mig. Så jeg vil egentlig gerne bare give det videre med nogle små gode gerninger. Der er en, vi var på Frikenets lederkonference sidste uge, der sagde han det sådan her. Han hedder Jesper Ølenslæger og er tidligere præst. Han siger, at hvis vi er for andre verden, må vi først og fremmest være for andre. Godt sagt, ikke? Hvis vi vil være med til for andre verden, og det er jo, vi vil gerne bringe Guds rige, der hvor Gud har sat os i dag,
så vær med og vær der for andre. Modtag først, giv videre. Køb en kop kaffe i dag til en her. Start, når du kommer ud. Og så siger Paulus nemlig, udnyt hver en chance. Udnyt hver en chance for at gøre det gode. Igen, det handler om måden at tænke på. At gøre gode gerninger, det giver sig selv. Det kan alle være med til. Men det kræver, at du og jeg tænker os om og tænker anderledes. Og så udnytter vi hver en chance. Brug det, du har. Brug det potentiale, du har. Brug det talent, du har. Du tænker nogle gange, jamen jeg har ikke nogen talenter. Ved du, hvorfor du tænker, at du ikke har nogen talenter? Fordi det falder dig så naturligt at gøre det, hvad du gør. Og fordi det er så naturligt for dig at gøre det, så tænker jeg, at det kan alle, der gøre, men det kan de bare ikke. Den der tankegang, jeg har ingen talenter, det er det største selvbedrag. Og jeg ved godt, det falder også så let at tænke sådan, fordi det du bevæger dig i det element hele tiden. Du har det jo, derfor tænker du, men derfor, det er jo ikke noget specielt. Men andre, som overhovedet ikke har det talent, du har, de tænker, hold da fast, han er dygtig, han kan det der. Så bring det i spil. Vær bevidst om det, og giv det videre. Det er sådan, at i den serie, hvor vi snakker om, at Helligånden virker, der sagde vi jo, at Helligånden er altid i gang med at virke, og du kan egentlig bare koble dig på og respondere på det og sige, okay, Helligånden, hvad vil du gøre i dag? Jeg vil gerne lytte til dig. Giv mig nogle gode idéer. Jeg vil gerne gøre noget godt. Jeg vil ikke kun tale godt. Jeg vil også gøre noget for min næste. Jeg vil gerne være din agent i min familie. Udnyt hver en chance, siger Paulus. Du spørger måske, hvad forventer Gud af mig? Når han sender mig, hvad forventer han mig? Jeg tror, det er faktisk nemmere, end vi tror. Det er de små ting. Og jo klart, jo mere vi ved, hvad Gud forventer af os, og vi tænker os om, så er det også nemmere at gøre for os. Har I prøvet at stå på en rulletrappe på banegården eller i lufthavn, og hvor du som et ordentligt menneske står på højre side, fordi folk de skal komme forbi. Og når du selv har lidt travlt og vil gøre lidt hurtigere, og der er en irriterende person, der står lige foran dig, er det rigtigt? Kender I det der? At de står ikke i rækken der på højre side. Så tænker man nogle gange, sig mig engang, har der ingen, der fortalt dig, at man skal stå der? Men sagen er jo, der findes ikke nogen lov i den danske lovgivning, der siger, at man skal stå på højre side af rulletrappen. Det er sådan noget kultur, der har spillet sig ind, at alle ved egentlig logisk nok, man forventer, at du står på højre side, så de andre kan komme forbi. Eller, det er jo rigtig irriterende for en tysker, når man kører på motorvejen, og de der danskere, de kører 110 på overhalingsbanen, ikke? Jeg bliver så utålmodig. Fordi jeg tænker, bare fordi man må køre 110, og kører du 110, altså, ikke? Jeg vil gerne have lov til at overhale dig. Kør nu ind på højre side. Og så bruger man de der blink og dyt og alt det der. Nå. Jeg prøver bare lige for at sige, at der er sådan nogle kulturting, som det gør man bare i høflighed. Og det er ikke så svært. Alle kan være med. Men igen, ved du hvad du skal? Du skal tænke dig om. Det er faktisk ikke så svært. Tænk dig om. Og gør de der små ting. Og udnytte hver en chance for at gøre det gode. Og så siger Paulus sådan her til sidst, vi lever i en ånd verden, vær derfor ikke tankeløse, men prøv at forstå, hvad der er Herrens vilje altid. Og det er jo ikke forkert at sige, at der ikke kun mangel på gode gerninger engang imellem, der er også sandelig nogle onde gerninger. Der er sandelig nogle mennesker, der gør noget ondt. Og Paulus siger, det er bare at se verden, se virkeligheden i øjnene, der er også en ond verden, der er folk, der gør noget ondt. Det er ikke kun et fravær af gode gerninger engang imellem. Der er sandelig også nogen, der vil dig noget ondt. Og der siger, går Jesus endnu et skridt længere og siger, vi skal faktisk elske vores fjender. Og Paulus siger her, lyt til Helligånden.
Vær vis. Jeg vil slutte med en enkelt eksempel, som jeg prøver her. Det er nok 2 uger siden. Jeg var i biografen sammen med min kone, og vi så filmen, Når befrielsen kommer. Og der er ikke så meget spænding i filmen, så jeg kan ikke afsløre enden på den film. Jeg håber, at du tilgiver mig, hvis du først skal i biografen. Det er mere en beskrivelse af et dilemma. Og der vil jeg slutte min historie. Men hold fast, da den film var færdig, der sad vi alle sammen i biografen, og der var helt stille. Der er ingen, der rørte sig. Alle var der til det sidste, og der var bare stille. Kort fortalt, historien handler om, at i slutningen af 2. verdenskrig kommer tyskerne herop. Det er inden krigen er afsluttet, og der kommer en tysk kommandant til en højskole på Fyn. Og så siger de, vi har lige en par flygtninge her, som I skal huse. Og det regner vi med, at det er 200, og de kommer om en uge, og I skal simpelthen skaffe noget plads til dem, hvor de kan bo. Og så siger kommandanten, nazikommandanten, hallo, vi skal nok sørge for mad, og vi skal nok sørge for medicin og alle de der ting, men I skal bare skaffe plads. Og højskoleforstanderen, det er Pile Sku her, han siger, hold op, vi har eleverne, vi har ikke plads, men I må gerne bo i vores gymnastikhal. Så den dag flygtninge kommer, de har ikke haft ret meget tid til at forberede det, så kommer der 500, i stedet for 200. Og kommandanten er fuldstændig ligeglad, sådan rigtig tysk arrogant. Kommer den ikke? Jamen, jeg føler med ham, det må jeg sige. Så rigtig arrogant, og det må jeg bare finde ud af, ikke? Og nu tænker du livet, ikke? Så 500 mennesker, og de bor alle sammen i den gymnastikhal. Ret kort efter, så viser det sig, at tyskerne, kommandanterne og soldaterne, de er smuttet. Der er kun sådan minimal bemanding. Og så siger de, vi har ingen mad, og vi har ingen medicin. Og de første folk bliver syge. Og så er højskoleforstanderen lige pludselig et dilemma. Tyskerne er ligeglade med deres egen befolkning. De er bare smuttet. De bor på højskolen under de mest vilde forhold, og maden er knap, og der er ingen medicin, og de første bliver syge, og der er nogen, der dør. Og så kommer en læge, som er nazi med hagekors her på jakken, og siger til højskoleforstanderen, har du ikke noget mad til os? Og har du ikke noget medicin til os? Og det dilemma der, ikke? At han står der og siger, at jeg skal hjælpe mine fjender. Helt ærligt, alle mine følelser kom op, og jeg sagde, rend og hop. Du skal ikke have en lille ampulle medicin fra mig, hvis jeg var forstanderen. Og du skal ikke have hjælp, fordi det er jeres eget problem, og I kom herop, og I besætter det her land, og alle argumenter kom op i mig. Sådan. Hvorfor jeg ikke skal hjælpe dem. Og forstanderen sagde også, jamen det er rigtigt nok, vi skal ikke hjælpe dem. Men konen, ikke? Forstanderens kone, hun var så lidt mere blød, ikke? Hun begyndte at sige, hey, de der børn, for det lader, skal vi ikke skaffe dem noget mad? Skal vi ikke skaffe dem noget medicin? Og så begynder det at rulle, ikke? Ham forstanderen, han går faktisk i byen, stjæler noget medicin for de her tyskere. Fordi det andre i byen, de siger, du skal ikke hjælpe dem, de er kommet her, og det er besættelsesmagten. I skal se den her film, den udstiller et drama uden lige. Skal jeg hjælpe min fjende, eller skal jeg ikke gøre det? Skal jeg tage hensyn til at sige, at det er bare et folk, der kommer her og ødelægger os, eller skal jeg se det enkelte menneske, den lille pige, der er syg, og sige, hey, jeg skal nok hjælpe dig. Jeg synes, det var et dilemma. Og det er ikke nemt. Derfor siger Paulus jo her, prøv at forstå, hvad der til enhver tid Herrens tanke. Hvad er Helligåndens ledelse i din dagligdag? Og lyt virkelig til ham. Fordi i den her film, det ender jo med, at han virkelig hjælper de her mennesker, som er enige hans fjender. Hold fast, hvor sætter de sig fast. Også hos dem, der modtager de gode gerninger. Ham til sidst, ham den tyske læge, han begynder at smelte lidt. Ham den arrogante nazist, som bare siger, vi er herrefolket, og I skal bare gøre, hvad vi siger. Han smelter. Vi ser ikke så meget mere, og jeg skal ikke afsløre, hvordan det ender det hele, men gode gerninger kan godt være en nøgle til et menneske hjerte. Fordi det er ikke
dig, der gør en god gerning, men det er Gud, der rækker ud til et menneske. Det er Gud, der viser godhed gennem dig selv hen til din fjende. Fordi Gud elsker selv sine fjender. De værste fjender. Så når Paulus siger, vær ikke tankeløse, hvis du tager den sidste slide, så håber jeg, at det bliver siddende fra i dag her, at du tænker dig om, hvordan du lever i din hverdag. Din lille gode gerning kan få kæmpe betydning for det menneske, du møder. For dig betyder det ikke engang ret meget. Men fordi Gud han gør noget gennem dig, ind i den situation, den person er i, så kan det få en kæmpe forskel. Gud viser sin godhed til andre gennem det, hvad du gør. Skal vi ikke være sådan nogle mennesker? Lad os bede sammen. Jesus, tak, at du er kommet selv fra faderen. Du har forladt det allerbedste. Himlen, for at komme hernede og vaske vores fødder og betjene os og gøre os godt og dø på et kors. Og Jesus, du har vist os vejen. Og tak, at når vi modtager den kærlighed, så har vi også lyst til at give det videre. Her, jeg beder om, at du hjælper os alle sammen, at vi tænker os om i vores hverdag. At vi tænker, overvejer det nøje, hvordan vi kan udnytte hver en chance at gøre godt, fordi du har sendt os. Tak, at du hjælper os med det i den her uge. I Jesu navn. Amen.